til at skulle blive ked af det her. Ja, også fordi, som jeg sagde, jeg snakkede op til kampen, ikke? Det var med børn, og en familiedag også, det her store kamp, og så du tager børn med og sætte, det er jo ikke sådan, vel? Nej, det er jo, og det er jo modige mennesker, der gemmer sig bag masker, ikke? Og nu bryder de altså alt ned, med hegn og så videre. Men ja, få fat i dem, men der og så er det livsstilskarakter, ja, sådan er det. Og ved du hvad, der er kun én ting at gøre her. Stop den her kamp nu. Boys, lad os lige få lidt ned for dig, inden vi kommer helt over her. Ja, man kan sige, at Alexander Zorniger i hvert fald 100% enig med dig, Carsten Berg, om at han vil bare have stoppet kampen. Man kan ikke se, at der er nogen årsag til, at det skal fortsætte. Der står stadig og afventer situationen, og kan PT ikke rigtig gøre noget, men altså, det kan godt være, at I synes, det er forfærdeligt, men alle folk, der står hernede, både på den ene og den anden bænk, de synes også, at det her, det hører jo ingen sted hjemme. Det kan vi alle sammen blive et hold enige om. Nu kommer der så endnu mere politi løbende ind på banen der, og ser, hvad de kan gøre fra den side af her, hvor de ligesom trænger væk over i den anden del af politistyrken. Som I kan se, nu kommer de løbende, og forhåbentlig for sandt farve, de har fået en kæmpe bifald af publikum. Men jeg siger også her, altså FC København er lige kommet bagud i noget. De har brug for tid til at komme op og få lavet det mål. Og så har de på dødmer nogle hjernedøde fans, der burde hænges op, hvad han har sagt, til offentlig skue. Så ødelægger det. Ja, ødelægger også, Carsten, ødelægger det også for en masse andre fans. Folk, der kommer fra FCK-fans, som vil se fodbold, til god fodbold og så videre. Og så har du psykopaterne dernede. For det første synes jeg også, det skal være forbudt at gå med maske. Ja. Og komme med forklæder med fandhuer og masker, hvad ved jeg. Det kan ikke være meningen jo. Vi så det jo også, de 50-60 stykker, der stormede tribunen. Og det virker som om, Poulsen, at nu er kampen altså simpelthen flottet af. Ja, det er i hvert fald blevet sendt ud af banen nu. Sikkerhedsårsager om det der blevet fløjt af. Det er ikke, hvad det tyder på lige nu. Men PT er begge hold blevet bedt om at forlade banen simpelthen af sikkerhedsårsager. Man kan ikke garantere, hvad der er sikkerhed inde på banen. Det jeg undrer mig over tidligere på dagen, Per, de der 2 timer før, da de kom ind med masker, lavede en masse ballade af FCK's fans, da de ankom, der undrede jeg mig over, at man så tillod dem, at de gik ud og kom ind igen. Men de blev ud for at blive kropsvisiteret. Sådan er det. Jamen det jeg hørte, det var, at de fik at vide, de blev troet med at få tårgas, hvis ikke de gik ud og blev kropsvisiteret. Så fortrak alle fansene, de der 50-60 stykker, blev kropsvisiteret, lagde alle deres ting, og så kom de ind igen. Og der kan man jo diskutere, om de skulle have lov til at komme ind igen. Det kan man nemlig. Fordi du ser jo konsekvensen af det. Det er de samme tosser med stor sandsynlighed, der her går fra en Anders, ikke? Og Poulsen, du har tænkt med dommeren. Ja, men dommerne, de har simpelthen, de er blevet til at få dem til at køle af. Altså, det er over i den ene linjedommers side. Han kan jo ikke lige lave sit arbejde derovre. Så de prøver at få tingene til at køle af. Han har trukket spillerne ned indtil der, og den skal spilles færdig, sådan som situationen er lige pt. Men de må afvente, hvad der sker. Nu kommer der endnu mere politi på banen. Der starter rigtig mange. Nå, er det trist, hvor er det trist. Det gør selvfølgelig afstedkomme, at der er en hel masse, der aldrig nogensinde igen får lov til at komme ind og se en fodboldkamp. Fordi mange af dem her kan du plotte ud ved at kigge på billederne. Fordi FCK og deres sikkerhedsafdeling går også ind selv og fotograferer dem. Så. Lad os komme ned i studiet og høre, hvordan I ser på det, Tøfting og Camilla og Martin Jørgensen. Men jeg tror, vi er lige så målløse som alle andre, som både du og Per Frimann og Joachim Bolsen er over de scener, der udspiller sig herude på Brøndby Stadion. Lige nu super trist for dansk fodbold, at vi er vidner til det, vi er vidner nu. Stig, du er også... Ja, jeg er fuldstændig på linje med dig, Carsten. Altså, jeg mener, at de skal finde ud af, hvem de er, så skal de ikke lov til at komme til fodbold igen. Det er en skændsel for fodbolden, men jeg håber så særligt den alle i FC København, at de tager afstand for det her, og Anders Hørsholm og Ståle Solbakken er nogle af de første, som tager afstand for det her, for det er simpelthen en skandale over det er så vanligt. Og jeg skal ikke stå og spille for meget nu på FCK-fans, fordi vi har set det før med Brøndby-fans, og der er ikke nogen, der er bedre end de andre. Men dem, der laver ballade, de skal ikke have lov til at komme ind til fodbold. Det har været en fantastisk kulisse, en enestående kulisse, når vi ser de her 2 hold. Men det vi ser her nu er, det er en skandale for dansk fodbold. Og man kan skal rent sagt af helvede til. Og man kan jo også se på spillerne, som står her, Martin. Det er jo ikke en situation, de på nogen som helst måde ønsker. Og de er jo sammen med Brøndby-spillerne, når det også sker fra Brøndby-fansenes side. De er jo de store tabere i det her. De kan lige nu ikke engang få lov at færdigspille den største fodboldkamp på dansk jord. I hvert fald, når man taler Super
det er deres klub, det går ud over. Altså den klub, man spiller i, vil man også gerne have nogle fans, der gør først ordentligt, ligesom man inde på banen gerne vil stå for noget godt fodboldspil, for nogle gode resultater. Så som en fodboldspiller at stå dernede og være vidne til noget, som jeg slet ikke hører hjemme på et fodboldstadion, jamen det er jeg sikker på, at det gør ondt på alle fodboldspillere, ligegyldigt hvad farvetrøje de nogle gange har på. Men den lille håndfuld, der står dernede, som har vundet alt, hvad de kunne vinde de sidste 3 år, nu møder de lidt modgang, nu taber de. Det er ikke den rigtige måde at reagere på. Nu skal vi ned til dig, Joachim Boldsen. Jeg kan forstå, at du står klar med Troels Bæk